skal vi i Føtex. Hvad skal vi have? Jeg er i tvivl om vi skal købe kød eller om det er for dyrt. Skal vi tage et kig? Nej, Anne, vi har ikke råd til. 3 stykker for 20. Og hvor mange kalorier er der i? Okay, 90 kalorier per 100 gram, det er ikke nok. Vi skal have noget, der er mange kalorier i. Den her græsflus. Hvor meget er der i? Et halvt kilo? Ja, så lidt over. Skal vi tage den? Det kan vi godt. Det er i hvert fald aftensmaden, der er klar nærmest. Ja. Kød. Jeg er en lyserød. Ja. Det er faktisk okay. Er det ikke det? Jo, det tag tror den. jeg. Ja. Skal vi lægge kød tilbage? Det ser bare så godt ud. Det ser vildt godt ud, men alligevel. Men ja, det er for dyrt. Det koster alt for mange penge. Det er noget værd noget. Vi skal nok bare købe noget med en masse kulhydrater. Og ikke så meget tænke på... Eller kartofler eller sådan noget. Pasta, se! Og det er ikke så dyrt. Det er godt det her. Hvor mange kalorier er der i? Ja. Og der er et kilo i. Skal vi tage to? Så har du for 12 kroner. 12 kroner på 7. 12 på 7 net. Det er godt, Katja. Det er hårdt altså skal tænke på at overleve. Hvis man overlever ikke bare sådan, det har jeg lige lyst til. Hvis man godt. Det er jo mega kedeligt at spise her. Altså der er en masse friskesår i hele, og så Kan man slet ikke kigge. Dåsemad, Katja. Er det vejen frem? Vi startede billigt. Det var en sådan billigt dyrt. Vi er nået til slikhylden. Hvem havde troet, at nødder og sådan noget var så dyre? Ja, det er ret sindssygt. Du overvej. Halvdel. Nej, der er så meget i posen. Kalder de det billigt? Kartofler for 11 kroner. Budget, min kæreste ven. Og der er 1 kilo i. Og der er solsikkeolie, så der er sikkert flere kalorier i. Tap. Skal vi tage dem? Sådan en. Jeg har aldrig smagt det før. Bitte milkshake koster 12 kroner. Og til for 12 kroner fik vi 2 pakker på pasta. Ja. Så det bliver meget med det. Salami. Jeg plejer bare at få sådan en med. Koster 11 kroner. Det er sådan en ekstra ting, man får med sådan en snack. Jesus Christ. Dem der er budget nu. Dem der er budget. Det koster 5 kroner. Så vi har råd til 60 nu, men der er ikke så mange kalorier i, tror jeg. Budget. Der er løberis. Hvad er løberis? Løseris. Nå, løseris. Løberis. Sagde jeg det? Ja, det tror jeg. 500 gram. For kun 5 kroner. Det er første gang, jeg er sådan ked af, at der ikke er nok kalorier i mad. Ja, præcis. Det er ret ulækkert, men lad os gøre det. Det er da bedre end ingenting på mad. Ja. Så vi kan få pasta med ristet løg. Hvor er det ulækkert. Hvad med grøntsager? Det har vi slet ikke tænkt på. Og cherrytomater. De er bare så dyre. Ja, vi har været fornuftige Jeg synes til også, det vi her. har været gode. Vi er gode til at være fattige. Ja. SU. Vi skal ikke være så bange. Skal vi så ikke tage en farvet en? Der er mindre i. Okay. Så tager vi bare den. Vi tager den her, ikke? Vi havde ikke råd til at købe rigtige poser. Ja. Så lad os bare håbe, der ikke går hul på. Hvordan har det været, Katja? Hårdt. Det er virkelig
virkelig hårdt at skulle leve sådan her.